Jeg skulle ikke tro det, men det er altså klokken 5 om morgenen oppe i hytten, og der er 90% af alle gæsterne stået op og er i gang med at pakke deres grej. Og nogle af dem står i kø til morgenmaden allerede, så de kommer hurtigt afsted. Så meget gør man. Team Danmark er klar. Er noget brugt over? Ja, du har rundt. Men det var da også meningen. Hvad er klokken, dreng? Er den 9 eller sådan noget? 7.56. Klokken 8. Og vi er på vej op mod en hytte, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Karl Johan eller andet. Gevesenstrasse. Der er sgu ellers meget nydeligt. Så vil jeg våge påstå, at vi står på det allermest spændende sted på hele ruten. Et skridt ud her, så er der, jeg ved ikke hvor mange 100 meter ned. Heroppe har vi målet for dagens ekspedition. Og jamen, jeg står lige og tager en video. Ja. Hej Patrick, det er far på toppen af Østrigs højeste bjerg. Det går fint. Det er dejligt vejr. Der er næsten ingen vind, og så det er gået, ja, det er gået fint opad. Så kører den. Ja, det er fint. Stop du bare der, så går jeg lidt ned. Det ser godt ud.